velkommen til airfryerkogebogen.dk. Her vil vi lige tage en kort gennemgang i, hvordan du finder rundt i opskrifterne, og hvordan du finder det måltid, som du gerne vil lave. Det er jo i virkeligheden det, som hele hjemmesiden handler om, og derfor så er det også det første punkt, som du ser i menuen heroppe. Du kan gå op i den, der hedder gratis airfryer opskrifter, og så kan du se de mest besøgte hovedområder, som vi har. Det er morgenmad, det er forretter, frokostretter, hovedretter, salater, bagning. Under de her kategorier, der ligger i virkeligheden mange flere kategorier. Så for at få adgang til dem, så trykker du her, og så kommer du ind på vores kategorioversigt. Og i kategorioversigten, der får du alle de kategorier frem, som vi har. Og der har du igen morgenmad, frokostretter osv. Men du får også et par ekstra i forhold til blandt andet nogle snacks og pizzaer, fast food og også færdigretter. Da der er mange, der bruger airfryeren til de her færdigretter. Og så har vi et særskilt punkt omkring bagværk. Og det har vi, fordi at selvfølgelig at det at bage i en airfryer, det er nemt, og det bliver rigtig godt. Og derfor har vi rigtig meget morgenmad i virkeligheden. Vi har mange kager og så videre. Men i bund og grund, så er det jo en nem måde at lige gå ind i den her kategoridel på, og så vælge, hvad det er, vi gerne vil lave. Så nu kan vi tage eksempelvis en hovedret, og så bladrer vi ned og siger, hvad er det, vi godt kunne tænke os at lave i dag til aftensmad eksempelvis. Jamen, vi kunne godt tænke os at lave noget så dejligt dansk som krebinetter, og så trykker vi her. Når vi så går ind på krebinetterne, jamen så er det første, vi lige får herinde, det er en kort historie og nogle gode råd, tips og tricks til at lige give dig en idé om, hvad er det egentlig for en ret, som du nu skal til at lave. Når vi så bladrer ned i bunden hernede, jamen så kommer vi til selve opskriften. Og den her opskrift, den er opdelt på den måde, at du kan både pinde den, hvis du er på Pinterest, og du kan også udskrive opskriften. Så er der en smart funktion hernede, specielt hvis du er på mobile enheder, hvor vi lige kan trykke på den her, så skærmen ikke går ud hele tiden. Når du så kommer ned i det her område hernede, jamen så kan du gå ind og vælge, hvor mange personer retten er til. Så hvis vi trykker her på 2 personer, jamen så justerer den automatisk ingredienserne til det. Der er også en hurtig lille menu herude, hvor du kan gange retten med 2 eller med 3. Det første, vi ser heroppe, det er, hvad for noget udstyr, du skal bruge til at lave retten. Og her der ser vi, at du kan bruge en airfryer, naturligvis. Alle vores retter tager som udgangspunkt i det, vi kalder en mellemstor airfryer, det vil sige 3,5 til 4 liter typisk. Hvis din airfryer er meget mindre, jamen så er det en god idé at justere opskriften. Og en nem måde at gøre det på, det er måske lige at justere den en enkelt ned her, eller måske 2 ned, så det passer til din airfryer. Og så går vi ned og kigger på selve ingredienserne hernede, og så vil vi kunne se, at i den her ret, jamen der skal vi bruge 500 gram hakket svinekød, eller en blanding af svinekød og kalvekød, og så videre og så videre. Vi har også noget omkring tilbehør, og når du så går ned i næste skridt hernede, jamen så har vi simpelthen en sektion, der hedder sådan gør du, og så skal du egentlig bare følge den, havde han sagt, oppefra og ned, og så er du igennem retten. Så har vi lige generelt altid til sidst lige et par enkelte råd hernede. En af de helt klassiske råd, det er jo den her med, at man er nødt til lige at justere sin airfryer i forhold til modellen. Der kan være en lille smule variation i, om du har den ene eller du har den anden type. Nu går ned i punkterne hernede, jamen, så har vi noget omkring holdbarhed, og det er vejledende, fordi det er jo lidt svært at sige 100%, hvad står dit køleskab på, og hvor lang tid har maden været ude, og så videre. Men vi har en god idé om, hvor lang tid at de her fødevarer kan holde sig. Vi har også en ret præcist ernæring per person, og igen, den er vejledende, fordi det er lidt svært 100% at vide, jamen bruger du 500 gram svinekød, eller bruger du 525 gram, eller har du lige puttet 2 ekstra hvidløg i, eller hvad er det, vi er ude i. Så den her, den er vejledende i forhold til, at hvis du holder de her standarder, som vi har sat ind, jamen så er den ret præcist. Men ja, bare lige for god ordens skyld, så er det altid dit eget ansvar lige at tjekke helt op på det. Men den burde være ret nøjagtig, da vi får data fra det amerikanske landbrugsministerium. Det svarer til den danske fødevarestyrelse. Når du så går herned, jamen, så har du også mulighed for at sende opskriften til en ven, veninde, mand, hustru, hvis man lige skal sende den videre, hvis der er en, man er faldet over her. Så det er sådan en relativt nem måde at gøre det på, og ellers så er det jo bare at bladre lidt hernede af og blive inspireret. Vi synes også, det vil være dejligt, hvis du vil sende en kommentar ind og skrive lidt omkring, hvad du synes om den her ret. Vi har nogle herovre, som har skrevet på nogle af de andre retter, og det kan vi bare lige gå ned og se, hvordan det ser ud her. Hvis vi lige kører op her, jamen så kan vi bare begynde at skrive ind, hvad er det, vi har lyst til at sige i den her tråd her. Vi kan også gå ind og rate retten, og så selvfølgelig gerne lige et navn og en e-mailadresse. Det er ikke fordi, der er nogen, der skal se din e-mail, men det er egentlig mere en version af, at du er den, du
hvor står du er. Og så trykker vi her, hos kommentaren, og så hopper den frem her, og så kan vi egentlig begynde at chit-chatte lidt med hinanden. Og det er også måden, hvor til du kan begynde at spørge ind, eller du kan spørge ind, hvis du har nogle spørgsmål til det enkelte retter, jamen så er det også typisk i tråden her, du svarer. Men for at komme tilbage til det handler om, det kan vi jo passende gøre ved at trykke på den her, jamen så er det egentlig så nemt netop at gå herop og trykke på denne her oppe. Tak for det. God aften.